Vi skal nu se på en eksponentiel ligning og hvordan man løser den. Og vi vælger som eksempel ligningen 2 i x lige med 5. Det er en eksponentiel ligning, fordi den ukendte x står i eksponenten. Argumenterne er nu som følger. Hvis de her to tal er lige store, og et lighedstegn i matematik betyder jo, at de to ting udbalancerer hinanden fuldstændig er lige store på hver side af lighedstegnet. Hvis de to tal er lige store, så må man også få lige store tal, hvis man bruger logaritmefunktionen på de to tal på begge sider af lighedstegnet. Så logaritmen til 2x må være lige så stor som logaritmen til 5. Og det er fordi logaritmefunktionen er en funktion, så til hver værdi af den uafhængige variabel er der kun én bestemt værdi af den afhængige variabel. Og når de uafhængige variable er ens, må den afhængige variabel også blive ens. Nu bruger vi logaritmeregel nummer 3 herovre på venstre side af lighedstegnet. Logaritmen til noget, der er opløftet til noget mere, er i det her tilfælde bliver det så x log 2. Man sætter det, der er opløftet, ned foran. Og det er stadigvæk lige med log 5. Nu er de to tal her log 2 og log 5 jo bare helt almindelige reelle tal. Og det vil sige, at vi kan finde x ved at dele på begge sider af lighedstegnet med logaritme 2. Det gør vi så nu. Så vi deler med logaritme 2 på begge sider af lighedstegnet. Når vi har gjort det, så ser vi, at herovre på venstre side, der deler vi og ganger med det samme tal. Det kan forkortes, de går ud med hinanden. Tilbage bliver der, at vi ved nu, at x er lig med logaritme 5 divideret med logaritme 2. Hvis man så har en tabel eller en lommeregner, kan man jo få de mere decimalbrøkker i stedet for log 5 og log 2, men log 5 og log 2 er jo tal. Så derfor behøver vi ikke skrive mere. Hvis nu ligningen er lidt mere kompliceret, så der står for eksempel står 7 gange 2 i x er lige med 5. Ja, så må man først, for at komme tilbage til den der metode, have isoleret 2 i x, og det gør man ved at dele med 7 på begge sider ledestegn. Så står der 2 i x er lige 5 syvende del, og så går man videre på samme måde som før, og for at x bliver lige med logaritmen til 5 syvende del, divideret med logaritmen til 2.